Jeg hedder Hugo Jul, og jeg elsker jul. Min bedste ven er en nisse. Hello, Hugo. Hej, Pixie. Familien Jul har en nisse i skjul. Tillykke med jeres hotel. Det er over 200 år. Elgammelt. Familien Jul. Du har ikke oplevet noget mærkeligt her? Det skete, at vi har fået stjålet nogle grødris. Rødris. Hej, fætter Hugo. Hej, Egon. Jeg tror, der bor nisse på hotel. Du prøver om ting, der ikke findes, og du går i 7. klasse. Prøv at læse det der. Det er nissesprog. Vi skal snakke alvorligt sammen, Hugo. Vent! Du er nisse. Jeg hedder Sne, Mineli, og det er Dvaske. Han er teenager. Jeg nakker de svin. Shit. Rensdyrene kan ikke flyve. Min far har gemt deres magiske seletøj. Han låste kassen med en magisk nøgle, så den var umulig at åbne. De bor uden forældre. De kan ikke komme hjem. Hvis rensdyrene dør, så kommer vi aldrig hjem. Jeg skal nok finde ud af, hvor den nøgle er. I må ikke være her. Min far, han smed dem ud. Okay, det er her, I gemmer jer. Du skal da prøve at være en gris. Shit. Familien Jul har en nisse i skjul. Hvad laver du? Hjælp! Familien Jul har en nisse i skjul. En nisse i skjul. Find mig.